Når man laver håndholdte optagelser, for eksempel med dette Panasonic 160, som giver dig mulighed for op til 21 gange zoom, så har du brug for ekstra støtte for at få nogle stille og rolige billeder, også når du zoomer ind. For at opnå det, så kan du bruge dette dobbeltdækker Backbone XLR Pro, som er udstyret med en Manfrotto M323 Quick Release kobling, så du kan sammenkoble håndtaget med din camcorder. Panasonic 160 camcorderen er den største camcorder, du kan montere på dobbeltdækker Backbone XLR Pro håndtaget, som har en længde på 225 mm, en højde på 145 mm og er udstyret med en overskæring på 150 mm, som giver dig mulighed for at montere ekstra udstyr. Du kan montere det meget populære Sennheiser EV112 PG3 mikroportsæt sammen med for eksempel et Light Panels Micro eller Micro Pro videolys. For at få ekstra støtte til dit dobbeltdækker Backbone kamerahåndtag, kan du montere denne skulderbøjler. Den monteres igennem dette kvarttomme gevind på undersiden af dit dobbeltdækker Backbone kamerahåndtag. Og det giver mulighed for gennem længere tid at lave rystefri optagelser. Med DDB Pro Extender systemet, der kan du montere et utal af forskellige tilbehør på din camcorder. For eksempel denne røde NTG3 shotgun mikrofon med deluxe pels. For at forhindre, at mikrofonen kommer med i billedet, så er der monteret et ekstra beslag, som gør, at du trækker mikrofonen tilbage, så den ikke kommer med på din vidvinkeloptagelser. Thank you.